Jeg kom i skole med skudsikker vest og en pistol på mig. Men jeg har næsten overtrådt alle danske lovparagraffer. Jeg husker i 5. klassen, der havde jeg 20.000 på mig i min lomme. For 15 års alderen, ikke, der starter fængselslivet sådan, kan man sige, ind og ud. Fordi så kommer jeg ud, og så er jeg jo den person, som bare er lidt... Det er mit liv nu. Du prøvede at lave finter, fordi du havde brug for hele tiden at lave store penge. Din plan var jo at lave millioner. Planen var at overtage territorier. Planen var, at ingen skulle fuck med dig, du ved. Og lige pludselig var man et hold af mennesker, som alle var enige omkring. Prøv at høre, vi skal op. Det hun så siger, er med til at ødelægge hele min verden. Og det er, at hun så nævner, at min bror i går nat blev skudt 6 gange på klodshold og ligger i respirator lige nu. Og ved ikke noget som helst omkring hans tilstand. De ved i hvert fald, at den er kritisk. Jeg husker, at jeg ødelagde fjernsynet. Det gjorde så, at jeg blev helt alene. Ikke? Jeg ville ud og nakke ham her, der havde skudt min bror. Heldigvis, og det takker jeg min Gud for, at jeg sad inde de næste 9 måneder, efter min bror blev skudt. Fordi havde jeg været ude, så havde jeg taget 1-10 med mig. 100%. Og taget 16 år. Men der skete noget derinde, som ændrede min tanke. Jeg blev tildelt en coach. Det er en kvinde, som var med til at sætte noget i gang hos mig. I min underbevidsthed. Men hun kom ind og så et menneske. Hun så ikke et tal. Det hun gjorde, hun tog mig ud af min celle. Og så begyndte hun at spørge ind til, hvad der foregår inde i mig. Sådan virkelig intensivt. Og det har jeg ikke prøvet før. Og jeg bliver bare sådan lidt, hellere dig, lad være med at trykke på nogle knapper, du skal trykke på. Og vi sidder lige pludselig i et rum, hvor vi kun er os to. Og jeg tænker, okay, altså, du er hård nok, at du tør det her. Og du ved, de første par gange var rigtig hårdt for mig at åbne mig op. Men jeg kunne godt mærke, at jeg kunne stole på hende her. Jeg kunne snakke med hende her. Det var et valg mellem hævn og selvudvikling. Det valg kunne jeg ikke tage, mens jeg sad inde. Det er et valg, jeg først kunne tage, når jeg kom ud. Det var fucking hårdt, undskyld mit sprog. Men det var rigtig, rigtig hårdt at starte i HF. Det der med at sidde i en klasse sammen med andre folk. Række fingrene op, og hvis du er uenig med læreren, så må du ikke slå ham, og du må ikke lægge ham ned, eller du må ikke kide ham. Du må ikke gøre nogle ting, som du plejer at gøre. Hun bliver bare sådan lidt, okay, det her det bliver rigtig, rigtig hårdt. Det handler meget omkring at gå fra et miljø til et andet. Jeg kom i skole med skudsikker vest og en pistol på mig. Jeg har jo bare taget mit liv sådan her, og så bare sådan virkelig. Lige nu føler jeg, at jeg går. Jeg løber ikke engang. Jeg kravler her. Jeg har været igennem den fase. Nu går jeg, men jeg falder stadig her. Og det, jeg tror, den her gå, den er meget lang, før jeg kommer til at kunne løbe. Fordi det her miljø, det er virkelig, virkelig stressende. Jeg skal bruge NemID, mand. Ikke? Jeg skal betale skat. Der er så mange ting i det, jeg skal. Jeg skal hele tiden blive, Ali, husk på, du sagde ordet fuck, eller Ali, husk på, du din udstråling, eller Ali, husk på, når du går, ikke sving for meget med armene, eller... Tankemæssigt kan jeg godt falde tilbage. Men tanken af, at hvad jeg kan miste i dag, gør, at jeg aldrig nogensinde vil falde tilbage. Aldrig, aldrig, aldrig nogensinde. Og hvis jeg gør det, så skyd mig. Eller gør et eller andet, man. Fordi jeg skal ikke tilbage til det miljø igen. Ikke efter, hvad jeg har oplevet det her miljø. Og den glæde og de fordele, der er ved at leve det her liv, har givet mig det her med, at jeg skal aldrig nogensinde tilbage igen.